Mana mana. Mana mana. Mana mana. Pointgivning. En Dalwhinnie. 2021. Dalwhinnie. En Dalwhinnie. En okay whisky. Hvad synes I? En dårlig Okay. whisky. Okay er nok overdrevet. Okay nok. Men det må jo... Altså okay er nok det højeste jeg giver den i hvert fald. Jeg synes... Så nu tager jeg en på frit her. Og så finder jeg mig lige noget point. Jeg har fået mine point. Det har jeg også. I kan se i værket. Jeg synes, der tegner sig et mønster. Ja. Er vi ved at være klar? Ja. Jeg starter den her gang. Ja, du starter. Det er en 2 igen. 2, 3, så kommer Magnus med en 4. Og han kommer en 2. Det er en 2. 2, 3, 2. 7. 7 point for dagens Dalwhinnie. Dalwhinnie. Og jeg altså, Det var dårligt. den svingede mellem 1 og 2. Det var godt Den nok. svingede mellem 1 og 2, Det den var godt her. nok dårligt. Jeg synes ikke om den. Nå, jeg har drukket mange af dem, men ja. Det kan vi godt se. Den er næsten tør. Ja, den er god. Vi siger i hvert fald tak for den her pointgivning. Og så se. Der er 7 point. Bare lige, hvis det skulle være 20. I er nok mere heldige end os, men ja, jeg vil sige, det er dag for dag. Det er det for i dag. Dag for dag. Så vi ses Tillykke til jer, der har givet i 7 morgen point. til den 23. dagen inden jul. Så hej! Well. Ja, allerede. Mana mana. Ja, i morgen. Mana mana. Mana mana.